kender det. Det kommer nok ikke. Okay, jeg kan ikke høre den her, for jeg kan ikke se ham. Op den vej. Cigaretter i her. Der er bakken sådan lidt stille. Den er jeg. Der er fandme bilen er væk. Hvad fanden er det? Ja, det må være kommet det her, fordi det er jo et langt dæk. Nej, et langt dæk. Den skal fandme på hjul. Den er rødhøj i Den brænder. Ja. Nu kan jeg have den her i din lomme. Steven. Steven. Gå on. Nej. Gå on. Steven. Prøv lige at se til venstre. Hvad siger jeg? Prøv se derovre. Nej. Hvad så? Steven. Vi skal have på film derovre, hvis han brækker sig, mand. Prøv at holde den Tror du, Louise, hun bliver glad for at se det? Steven. Ej, han er glad. Fuck, Steven, kom nu, mand. Hvor stor Steven. Lad ham lige brække sig færdig, mand. Så bræk dig, Steven. Bræk dig for helvede. Det skal ud, mand. Det kan han sgu da ikke. 2 fingre, Steven. Kom så. 2 fingre. Steven, du er en macho, du kan godt. 2 fingre. Ja, det er godt, Steven. Kom så. Tag en spurter, nu her. Lad mig ikke, det godt. Hvad tabte du der? Prøv lige. Har du det hele nu? Hvor står med hovedet lige? Du ved, Steven. Bare gå lige stille. Bare lige så. Steven. Hallo, kom nu. Du ringer Louise. Hvad skal jeg? Jeg vil komme hen med bænken, ikke? Hvad fanden laver du, Steven? Hallo? Steven? Ja. Vi skal videre nu. Steven, prøv lige at vende hovedet en gang. Du har hundelort på kindmester. Steven, kom nu, mand. Du får en ordentlig lapper, hvis du ikke snart rejser dig. 1. 2. Jeg prøver lige at ringe til Louise. Ja, hun prøver lige at ringe. Hun vil lige ringe til mig, nemlig. Så ringer jeg ikke engang op. Jo, ja. Jeg Hvis du binder fast i bænken, så gå. Steven, kom nu, mand. Steven, kom nu. Gør så, Steven, op med det. Hende der, ved du, skov, hun bliver da godt nok glad for meget Steven der, hva'? De får beholde ham fandme, de gør. Lad os se det. Jamen, jeg er lige, hvor vi er henne. Døren. Ja, ved det gamle Ritz. Det ved jeg ikke. Plejehjem. Krigsen. Ved plejehjem Ved der. tandlægen, den er skoletandlæge. Jeg er lige ved plejehjem der. Skoletandlægen, mand. Er du på vej tilbage, eller hvad? Vi er på Barkumsvej, op på enden af Barkumsvej. Okay, hvad? Vi følger ham fandme ikke op til Louise, vi gør ikke. Hun bor lige præcis modsat enden. Jamen, det gider jeg kraftedeme heller ikke. Du skal tage styrthjelm med til ham. Ja. Du kan bare gå og vælge. Hallo, hun siger, hun bor ikke i den modsatte ende. Det gør hun sgu da. Hun bor sgu da på Halløjvej. Ryttervej. Hvad? Sprøjtevej. Sprøjthusvej. Lad mig lige Ja, smage den der. prøv lige at vente. Ja, nu prøver jeg lige. Hvad? Hey, ved hun, hvor jeg er hen, eller hvad? Det forstår jeg ikke. Bare. Den har vist lagt på touchpad i lommen, hva'? Hallo, ved hun, hvor jeg er hen? Ja, Hun kommer i bil, ikke? Fuck man, prøv at se hækken, den brænder. Ej!